Skal min hund have kuldedarter? Er det kødæder? Der findes rigtig mange myter om hunde og deres ernæring. Så lad os starte med at tale om, hvilken slags kødæder en hund egentlig er. Fordi de har rigtig godt gavn af at få kuldedarter som en del af deres diæt. Vi mennesker er altædende, det man også kalder for omnivore. Og en ulv er kødædende, det man altså kalder for en carnivore, hvis diæt primært består af proteiner og essentielle fedtsyrer. Hunden tilhører den taksonomiske orden af carnivore, men det betyder ikke, at hunden skal leve af det samme mad, som ulve lever af. I takt med hundens udvikling har den udviklet sine leveforhold og fordøjelsessystem, så den kan også fordøje kulhydrater, der indeholder en højere mængde af fiber og stivelse. Derfor kategoriserer man hunde som værende fakultative carnivore. Ufelis foderblandinger indeholder alt fra 27-33% råprotein. Vores hvalpefoderblandinger indeholder en højeste andel råprotein på grund af deres behov for at vokse og bygge muskler. I er altid velkommen til at ringe eller skrive ind til mig og mine kollegaer. Vi sidder klar til at hjælpe jer.